Er den i gang? Ja. Okay. Hej, jeg hedder Erol. I kan måske genkende mig fra Storbygades 60 Sub Special. Og i dag skal jeg vise jer 7 tricks for nybegyndere. Erol turn, for jeg hedder Erol. Vi starter med at køre fake. Skal vi have Hjalte Primo. Det næste trick er lidt svært, så det kommer til at tage jer lidt tid at lære. Det gør det først. Den hedder Shaco Kickflip. Så har vi Bullets Flip. Ligger bordet sådan her, så. En elbow revert. Det er mig. Så tror jeg, det er tid til en Nikolaj Nielsen. No comply. Last trick of the day, det bliver en Leo heel flip. Og det var alt for i dag. Jeg håber, I lærte nogle nye tricks, og jeg håber, at I er lige så gode som mig. Peace!